I den her video skal jeg vise, hvordan vi ved hjælp af et regneark kan prøve at sætte gældsafvikling op, hvordan vi betaler af på et lån. Vi har et størrelse på lånet, som vi sætter til 12.000 kroner, og så vælger vi at sætte en rentesats på 8%. Og ydelsen, det er det, som vi så vælger i vores budget, at vi har råd til at betale hver gang vi skal betale af på lånet, og den sætter vi til 1.200 kroner. Så skal jeg have sat ind i regnearket hernede og trykker, at den gælden starter på, lånens størrelse starter på de 12.000. Så første termin, her trykker jeg lige med og sætter den til de 12.000. Så skal vi have beregnet 8% renter af de 12.000, så vi trykker 12.000 gange de 8%, og her trykker jeg F4, enten med Shift eller noget FN og så videre, alt efter hvordan det fungerer på den bærbare computer. Når jeg gør det, så kommer de her dollartegn omkring, så det låser sig til de 8% hele tiden. Afdraget, det er, hvad jeg så egentlig ender med at betale af på lånet. Og det bliver renterne heroppe, eller ydelsen først. Den låser jeg også med 4, og så trækker jeg renterne fra bagefter. Så jeg vælger at betale 1.200, og ud af de 1.200, så går 960 kroner i rente direkte til den person eller butik, jeg nu har taget mit lån ved. Så jeg får afdraget med 240 kroner. Det vil sige, at den nye gæld, den er lige med den gamle gæld, minus 240 kroner. Så den falder. Min gæld er nu faldet fra 12.000 til 11.760. Når jeg nu har fået låst cellerne, kan jeg markere de 4 herfra og over, og trække med det lille sorte plus hernede af. I starten så går det meste til renterne, så vores gæld falder faktisk kun 240 kroner. Så renten den falder stille og roligt, og vores afdrag, hvad vi egentlig får vores gæld til at falde med, den stiger. Så hvis vi scroller lidt nedad, kan vi se, at hernede efter 21 terminer, eller til den 21. termin, der vil vi have betalt lånet ud, så er vi færdige der. Så hvis vi markerer både rente og afdrag, de 1.200 kroner per måned, kan vi se, at så får vi betalt lige omkring 25.200 kroner ved at låne 12.000 kroner og betale 8% per måned med en ydelse på 1.200 kroner om måneden. Det vil selvfølgelig gå meget hurtigere, hvis vi siger, at jeg betaler 2.000 kroner om måneden. Så er vi færdige her efter 9 terminer, så er det betalt ud. Så når vi nu har lavet vores regneark på den her måde, kan vi gå op og ændre vores lån, eller lånets størrelse, og hvilken procent det nu er, og hvad ydelsen er. Og på den måde kan vi sidde og hurtigt få et overblik over, hvornår lånet er betalt af, og hvad det betyder, hvis renten måske er 2, 3, 4%, og hvad der sker med ydelsen, hvis vi øger den, eller får den til at falde. Yes.